Bruger du Corpay og er træt af at godkende den samme faktura, du får måned efter måned, så kan du lave et workflow, som automatisk godkender dig, så du ikke skal gøre noget som helst. Så tag lige og følg med her. Haps, jeg er inde i Corpay her. Det er en faktura fra Topcall, som er vores callcenter. Jeg tager telefonen. Kommer en regning hver måned. Jeg trykker på de 3 prikker og siger opret workflow. Betalingsbeløbet det er lige med 1000 kroner, og leverandøren er Topcall. Søg godkendelse hos ingen. Og så skal vi lige markere bilaget som betalt. Bum. Så det vil altså sige, for det her bilag, hvis Topcall sender en regning på 1000 kroner til mig, skal den godkendes, og den skal markeres som betalt med det samme. Og vi skal deaktivere automatisk betaling, fordi penge bliver trukket via leverandørservice. Hvis Topcall så sender 100 regninger til mig, hver på 1000 kroner, så bliver de alle sammen bogført og godkendt helt automatisk. Det skal I ikke sige til den. Det bliver noget værre mig. Men ellers, så er alt godt. Bang. Vupti. Tak fordi I fulgte med. Jeg håber, I kan bruge tippet.